For 14 dage siden viste vi første del af en rejsebeskrivelse fra en tur til Sydafrika. Anden del viser vi nu. Men inden vi starter båndmaskinen, vil vi opfordre seerne til at dele deres rejseoplevelser med andre. Hvis man står for at skulle på en spændende tur, det kan være til Indien, Bornholm eller Mallorca, så kontakt os her på TV Ishøj, så vil vi fortælle, hvordan man på en enkel måde kan anvende sit videokamera, så man kommer hjem med gode billeder. Turen gik videre fra Swaziland og nordpå. Ja, det gør den, fordi hvis jeg nu flytter mit kort her igen, så tror jeg, de fleste har hørt om noget, der hedder Krygerparken. Krygerparken ligger heroppe i området og støder op til Mozambique. Mozambique, som jo har været et uroområde, og stadigvæk er det et fattigt land med uro. Hjælpeorganisationerne arbejder meget dernede. Men herop ligger der den store Krygerpark, som er på størrelse af lidt der en Jylland. Og det er, det er et stort naturreservat med vilde dyr. Og der havde vi besluttet, at vi ville gerne tage en tur på safari. Vi skyder ikke dyrene andet med kamera, skal jeg lige hilse at sige. Og de der tynde vægge, der står her, det er så hotellet? Ja, det kan man godt sige, det er hotellet. Men jeg vil godt lige sige, at inden vi nåede op til vores tynde hotel, sker det, at vi faktisk kommer til. Fordi vi havde kun det kort, vi kigger på her. Hvis jeg sådan zoomer så godt ind, så kan det være, at vi kan se. Vi skulle egentlig have været op, hvor jeg peger her, der står Orpen. Der er sådan nogle indgange, gates hedder det, ind til parken. Og der skulle vi ind af en ganske bestemt et. Området er nemlig opdelt i regioner, og den vi skulle ind i, den hedder Manaleti. Og inde i den region, så ejet af, ligesom hvad der svarer til et amt her i Danmark, ikke? Der var det så delt op igen i små lejre. Og der var den lejr, vi skulle ind i, der skulle vi ind igennem den der port, der hedder Orpen. Men vi kommer så til at spørge forkert om vej, og ender ude på en 40 km lang grusvej. Det vil sige, at vi kommer virkelig ind i det virkelig sorte område. Men det er ikke et fattigt område, så der var ingen problemer. Vi holdt også øvrigt ind til siden og blev vist vej, og de kørte med os, og så vi kom rigtig på banen. Og pludselig, så var vi inde i selve parken, og så dukkede dyrene jo op, ikke? Og så kom vi frem til teltlejren. Og der skal man forstå, at teltlejren ligger ude i Guds milde eller aggressive natur, på de betingelser, der nu er i naturen. Der var ingen indhegning omkring den der, og der fik vi kom ret sent, og vi havde en meget pudsig oplevelse. Vi kommer ret sent frem, og fordi vi ender på den grusvej der, og mørket er ved at falde på, men vi bliver vist op til vores telt, som jo er alle tiders telte, de er jo flotte og sådan noget, og så siger guiden, der er en ting, I aldrig må. I må aldrig forlade teltene, når det er mørkt, andet end der kommer I, så må I kalde på en så kommer der en bevæbnet guide, og følger, hvor I nu skal hen. Sagde han, og der hænger en fløjte her, hvor I kan fløjte efter. Og så siger han, hvad, I vil gerne pakke ud, og så skal jeg komme hen i et kvarter over 8. Ja, ja, det var jo fint nok. Så havde vi altså glemt at læse det, der stod med småt i forbindelse med det materiale, vi fik, da vi skulle rejse derned. Så stod man skulle have forskellige sådan ting med, et lommelampe eller sådan noget, og en hat er også en vigtig ting. Den kan vi lige komme tilbage til, hvorfor den er vigtig. Men lommelampen havde vi glemt. Så han var ikke mere lige gået før, så følte vi, så slukkede vor herre solen fuldstændig. Der er ikke noget, der hedder skumring eller noget, så lyste det mørkt. Det er inden for få minutter, så blev det mørkt. Og så begyndte det så rundt omkring os. Ikke? Og vi havde ingen larm, vi kunne ikke se, hvad der var. Så vi skred bare ned, for der stod sådan en to-personers sofa. Og der gled vi ned og satte os.
Og så, det var en stærk oplevelse, fordi junglens lyde har jeg aldrig oplevet før. De er meget høje. De ungdomsmusikanlæg, de blegner ved siden af den støj, der er i. Hvad er det for lyde? Jamen, det er fugle, det er cikader, det er aber, der skriger, og det er rovdyr, der er på jagt. Og det var der, skal jeg lige love for. Så vi sad der, og vores øjne blev større og større og større. Og der sad vi 1½ time og ventede på, at den her bevæbnede guide kom og hentede os, og så kunne vi få noget aftensmad. Og den første nat måtte tilstå, vi lå under vores myggenet der, og sov måske ikke så meget, men det var spændende. Det er malaria, det er malariaområdet her. Malarien er jo kommet ned, og de er jo blevet, de der malaria larver er blevet resistente over for de, man sådan giver dem efterhånden. Så det er ret stærk medicin, man skal have. Og det synes jeg, der er god grund til at fortælle. Der er noget medicin, der er så stærkt, at det skal man tage snak med sin læge om, fordi det har så alvorlige bivirkninger, det skal man nok holde sig fra. Men målt op mod, man kan aldrig gradere sig helt imod det, 100%, fordi det kan man ikke, der er forskellige typer af malaria. Der dør 8 millioner mennesker om året af malaria alene. Så der er altså god grund til at overveje situationen, når man tager derud. Og det er en ret ubehagelig sygdom at få fat på. Så man vaccinerer sig imod det, tager man piller imod det? Man vaccinerer sig ikke imod det, man tager piller imod det. Og vi valgte så en type piller, som de milde og gammeldags, de viser sig, de duer ikke mere. Så vi måtte op i sådan en mellemting. Men hvad jeg, og jeg havde fået at vide på forhånd, det er, at synet ændrer sig. Man mister en til halvanden dioptri, som det hedder. Og det vil sige, når man kommer, og det kommer ikke tilbage igen. Så det vil sige, når man kommer hjem, og det måtte jeg også, så måtte jeg ned til optikeren og så have lidt kraftigere briller. Men det må man sådan, jeg turde ikke andet end at sige, det gør jeg, og så minimere risikoen for malaria. Som 5 om morgenen, så står der en mand og trommer. Og det er så tegn til at stå op, fordi nu skal vi på safari, morgensafari. Det er om morgenen og om aftenen. Det er de to tider, det sker på. Det er der, dyrene er aktive. Så der bliver vi så, og så kommer der en bakke med kaffe, og så får man sådan lige en biskuit, og så ellers ned til bilerne, og så kører man afsted. Og så man kan se, så... Det er firehjulstrækkere. Ja, det er det. Og det er rigtig firehjulstrækkere. Det er ikke de her by-firehjulstrækkere, som man kan købe... I de mere civiliserede områder. Det er rigtige firehjulstrækkere, som kan køre ud. Og så er en mand herude, helt ude på fronten af køleren. Hvad laver han? Ja, det er en tracker. Det er en lokal kendt, og typisk er det en sort, der sidder der, som er vokset op i området, og som har fornemmelse for naturen og området. Så han sidder og holder øje med knækkede græsstrå og dyreafføring og fodaftryk og alt sådan noget. Og det er så ham, som i store træk får øje på de dyr, vi skal se. Men den riffel, der ligger her foran chaufføren, der ligger der ikke bare til pynt, vel? Nej, det gør den ikke. Det gør den i hvert fald ikke. Men det er mange år siden, han har haft alvorlig brug for den, skal jeg så også samtidig sige. Men den ligger der ikke for pynt. Og vi kom ud i en situation med en elefant, men det skal jeg fortælle lidt senere. Hvor man vil sige, der kunne måske godt være tæt på, ikke? Men altså, en ting er oplevelse, og en anden ting er drama i det. Men stadigvæk sidder I en Land Rover, der er fuldstændig åben, der er ikke noget tag på den, eller noget som helst. De sidder fuldstændig åbent ud til, der er ikke vinduer, der er ingen døre eller noget, til at beskytte mod, hvis der er nogen, der skulle blive sulten derude. Nej, vi sidder i en åben bil, og det er det. Jeg var meget tryg ved det, fordi dem, der kørte os rundt, virkede meget erfarne på området. Og de vidste meget om naturen. Altså David, som var ham, der kørte vores bil, han kunne 400 fuglearter udenad på stemmer og på udseende. Og det var mig, og så sagde han, det var nødvendigt for mig, fordi jeg spurgte ham så, fordi vi er i det, ikke som zoologisk have. I zoologisk have eller i Givskud og så videre, der ved man, dyrene er der, så kører man hen, og så kigger man på dem, og så kører man igen. Her er vi ude i et stort, meget, meget, meget stort dyrereservat, det vil sige, at dyreflokkene flytter sig. Men gæsterne kommer der selvfølgelig ud fra forventer og håber at se nogle dyr, og nogle af dem bliver dødskuffede, ikke? Altså, fordi der var altså ikke nogen, der er. Altså, folk, der er rejst derfra, har ikke andet set andet, som han siger, men så har jeg fuglene. Okay. Så, og jeg føler mig sådan lidt, det er min skyld, at ikke være nogen dyr. Men vi var heldige, at vi fik set næsehorn. Giraffer i hvert fald også. Vi mødte en meget stor giraffamilie, og det er altså... Det er simpelthen fascinerende, når vi i bilen kører op til dem, slukker motoren, og så holder vi der.
Og så har vi bare den lyd, der egentlig er. Men giraffen er jo et ret ufarligt dyr, er det ikke? Ja, den er lidt sky. I øvrigt er det dyr, det levende væsen med det højeste blodtryk. Jo. Det kan så have en naturlig årsag. Jo, altså det var ikke nogen, vi følte os truet af på nogen måde. Så var der en, der pludselig fik øje på nogle ører inde i græsset, og så kørte vi så fra vejen og ind, og det viste sig at være en gepard. Og den fulgte vi så et stykke vej, og heller ikke den. Det er jo det vilde dyr, der er nemmest at tæmme. Og på et tidspunkt, tidligere på turen, havde vi faktisk været inde i et dyrereservat og står og klappe. Det lille rejsedeltagerne gerne står og klappe sådan en gepard. Men den fulgte vi så, og det var så utroligt, utroligt spændende. Vi fik at vide, at den var ude at lede efter sin mage. Og så går vi holdt på turen i øvrigt og får en kop kaffe og lige hviler ørerne lidt, inden vi kører videre. Og der er to safari-udflugter om dagen. Og den anden ligger fra klokken 4 om eftermiddagen til klokken 9 om aftenen. Det er en lang tur, hvor man sidder i den der... Men noget af det må så være mørke. Det er meget mørke, må vi sige. Og det der efter sådan en dag og efter sådan nogle ture, der er man fuldstændig ødelagt. Om eftermiddagen, der kørte vi så ud, og uden der var sådan det voldsomme, og det er øvrigt småregnet det på det tidspunkt. Det var begyndt at blive lidt koldt. Og vi kørte rundt og kiggede, og det vi så, det var de dyr, som nu er at se også i form af zebraer vandbukke og bøfler og sådan noget. Men pludselig, så holder vi på vejen, eller i vejen, for en elefant. Og seancen tager altså nogle minutter, og vi skal næsten lade den køre, fordi den oplevelse var så intens, og vi fik at vide bagefter, at vi var tæt på en elefant, må jeg så sige. Det klogeste er at holde sig ca. 50 meter fra dem. Og vi havde fået at vide, at vi skal sidde fuldstændig stille. Det er nemlig sådan, at dyrene, de er rimelig fortrolige med bilerne som sådan.
De oplever ikke bilerne som nogen, der gør dem noget. De oplever heller ikke bilerne som noget, de kan spise. Så derfor det er bare et fænomen, der er der. En gang imellem siger bilerne noget fra motoren og sådan noget. Og så det generer dem egentlig ikke. Og det er derfor, det er så vigtigt, at man bliver i bilen. Man må ikke rejse sig op heller, men man bliver bare siddende og sidder stille og roligt, indtil faren er drevet over. Men jeg må tilstå, den elefant, den var stor. Den var. Men så falder mørket på, og pludselig, så var løven der. Først en inde i græsset, et godt stykke inde. Og lidt længere fremme, der kom der så en lunden, og den lagde sig så ned i vejkanten lige foran os. Den kunne vi køre meget tæt på, og det viser sig, at der kan man godt sige noget. Altså, vi småsnakkede imens, og fik så at vide, at den var af en familie, hvor der var to yngre hænder, som kæmpede om magten i øjeblikket. Det var tydeligt at se på, at ham ligger der. Det var den ene af dem. Han har to rifter, ja. Og den var virkelig meget træt. Så den har formentlig en time eller par timer i forvejen ved op at slås. Så den har ikke rigtig fået øje for at angribe os. Den var nok mere interesseret i, hvad lavede vi der. Ja, væk. Jeg skal sove. Ja, det er nemlig rigtigt. Nå. Hatten, her, den vil jeg egentlig godt sige lidt om, fordi jeg ved ikke, om jeg vil drømme om at købe sådan en herhjemme. Og når nogen ser, at man køber sådan en hat her, så siger jeg, at han har nok været på safari eller sådan noget. Men årsagen til, at man har den på, det er, at her kommer vi ned på den sydlige halvkugle. Og ozonhullet over Antarktis er meget stort. Og det vil sige, at solen i middagstimerne, man står simpelthen oven på sin, i hvert fald om sommeren, står man simpelthen oven på sin egen skygge. Og den er meget, meget barsk. Og det kan man simpelthen mærke. Og man får at vide, noget af det første, du gør, det er at købe dig noget solfaktorcreme, som sådan ligger helt i top. Og så sørg for at købe dig en hat og have den på. Og i hvert fald, når man skal ud på safari-tur, så er det vigtigt. Efter sådan nogle naturoplevelser som det her, hvor lang tid går der med at fordøje dem, og hvad gør man efter sådan en tur? Jamen, nu er det 3 uger siden, at vi er kommet hjem, og jeg har så faktisk ikke fordøjet dem endnu. Det er den ubetinget største rejseoplevelse, jeg har haft. Og efter sådan en dag, hvor man har været intenst på safari, og har set de dyr, man har set, og fået de oplevelser, man har fået, så er der et meget, meget dejligt. Vi sidder ude i sådan nærmest en hytte og sidder og spiser en meget veltillavet aftensmad. Og så havde man regnet, så skulle man sidde og hygge sig bagefter og få sig en drink eller sådan noget. Men vi gled altså lige i seng, og den nat sov vi som sten. Og det var simpelthen, fordi oplevelsen den er så stor, at den er, jamen, den er ubeskrivelig. Det vil jeg sige. Men så skal vi jo videre, og så begynder vi sådan at trille ind mod Johannesborg. Og det vil sige, at vi kører sådan lidt tilbage i vejen her ind og tager den store blå vej her. Og når man nærmer sig, Johannesborg ligger på et plateau, ligger lidt højt, eller ligger meget højt. Og det gør, at der er et andet klima eller en anden luft, når vi kommer derop. Nu er det så meget usædvanligt, og det sagde de også dernede, at klima, de var jo selv meget rystet over klimaet, fordi de har ikke haft sådan en klima i 100 år eller sådan noget den stil. Der var 16 grader og blæsende, da vi kørte ind mod Johannesborg. Der skulle have været mellem 30 og 40. Og de siger altså, at klimaet har simpelthen forandret sig dernede. Men det snakker meteorologerne også om, at det har det vist nok på hele jordkloden. Så det var en speciel oplevelse. Ja, jeg lægger mærke til, at det er jo venstrekørsel, man har dernede. Hvordan var det at vende sig til det? Oh ja, det tager 3 uger at vende sig til det, og så skal man til at hjem. Det er altså, det er, da vi kom derned, landede vi midt om natten. Og så skal vi finde vej ud, og vi er sådan lidt optaget af, hvor farligt det her den var. Vi skulle køre 60 km fra lufthavnen ud, vi skulle bo. Og vi var optaget af farligheden. Vi skulle finde den vej, vi ikke kendte. Vi skulle køre i en forkert side af vejen i en bil, hvor alting sidder forkert. Nu var det mig, der havde fornøjelsen af at køre det stræk. Men temperamenterne var efter den lange rejse lidt op at køre, ikke? Altså, nu kører vi i grøften, og nu kører vi. Nej, det har vi vist nok fået. Hvad med lyssignaler og vigepligter og sådan noget? Det må være helt forkert. Ja, jeg er blevet nødt til køreprøve dernede lige nu. Altså, vigepligt, det er sådan, nu er reglen i øvrigt dernede sådan, hvis man er i tvivl i trafikken, så ser man, hvem der gør hvad. Det er sådan, at trafikreglen også dernede. Der er også regler i øvrigt, hvis man føler, der er steder, hvor der er rødt lys eller trafiklys,
når det er blevet mørkt, kører man simpelthen bare over for rødt lys, fordi det kan være for farligt at holde. Men jeg skal altså indrømme, at man vinder, altså, fordi vi er opdraget herhjemme til, eller herfra, at man danser altså for rødt lys. Ikke? Og så man tænker sig altså om, inden man begynder at ligge og rejse over for rødt, hvis du nu lige kommer ind på tværs. Det skal man altså, det skal man vende sig til, men det går egentlig ud med. Når vi nu kører ind mod Johannesborg her, så er det jo et meget fladt landskab. Vi kunne lige så godt være på London eller Falster herhjemme. Jamen det er rigtigt, og det er jo det der højland, vi kører op i, vi kører faktisk på toppen af et plateau. Og jeg må da tilstå, at vi kom, fordi der er fantastiske naturskønne områder og bjerge, og pludselig så flader den mere og mere ud, og det bliver koldt, og det bliver blæsende. Jeg tænkte, nej, hvis det her er oplevelsen i Johannesborg, så kan vi sådan set lige så godt tage hjem 4 dage eller før tiden. Men så kører vi jo ind og nærmer os byen, og så kommer der lidt facon på den og lidt miljø. Det er jo et område, hvor der er meget minedrift. Og der dukker så bjergene op, altså de der, det man har gravet jord, man har gravet op nede fra minerne. Og selve terrænet, når vi kommer ind i Johannesborg, begynder også at blive lidt mere bakket og lidt mere bjerget i det. I en minedriftby som Johannesborg? Jamen, der er velhavende, eller er der en stor social forskel, eller hvordan er det? Der er meget store sociale forskelle. Og specielt, altså Johannesborg, der er mange, der tror, at Johannesborg er regeringsby. Det er det ikke. Det er Pretoria, som ligger lige nord for heroppe, som man kan se, der er regeringsbyen. Selve downtown, altså selve højhusene i Johannesborg, har været et meget moderne forretningskvarter. Er det ikke mere, fordi også der, vi kørte ikke ind, men vi kørte lige kanten af det. Og kunne se ind, og fik også at vide, at det er, at man skal ikke køre derind. Det er overtaget af de sorte, og det, der vinduerne er slået i stykker, og det er ved at udvikle sig til slum. Og det gør jo, at som vi også har talt om tidligere, at det er i udkanterne, i forstederne, at der bygges tingene op. Vi boede herude i et område, der hedder Centrum, og der var der et rimelig velhavende boligkvarter faktisk, og det var der, vi havde lejet bed and breakfast. Og det var fredeligt og fordrageligt og ingen problemer. Ja, fordi mange af de huse, vi nu har set undervejs her, det har jo været store og flotte og særdeles velholdte huse med gode træsorter indendørs. Ja, men det er det også. Det er meget, altså det hus, vi boede i med en tropisk have, som de beskrev det, er jo et hus, som jeg spurgte, hvad de egentlig kunne sælge det for i dag. Og der sagde han, at han ville gætte på, at de kunne sælge det for 2 millioner kroner. Eller 2 millioner, det svarer til den sydafrikanske rand og den danske krone ligner hinanden lidt. Vi skal give en lille smule mere for en rand. Det er normalt 1,20 skal vi give for den. Men de har det problem, at situationen dernede er alligevel ikke så stabil andet, end at det er altså faktisk er det købersmarked, hvis der altså er nogle købere. Der er ikke rigtig nogen, der tager købe dernede nu. Og der er der også nogen, der kommer. Der kommer heller ingen indvandring til fra Europa at vide der. Nej, det gør der ikke. Er det en god grund, at der faktisk er sket det, der er ved at komme lidt omvendt apartheid. Der er sket det, at i og med, at der er blevet demokrati dernede, så er der også kommet væsentligt flere sorte ind på de højere stillinger. Men hvad man kender også fra andre lande i Afrika, og i hvert fald fra FN-arbejder og sådan noget, det er, at når de så får de gode jobs, er det egentlig ikke så meget indholdet i jobbet, de går efter, som den prestige, der ligger i at have jobbet. Og det vil sige, at enten bliver arbejdet ikke udført, eller også bliver det byråkratiseret. Samtidig er der sket det, at det er meget nemt at få arbejdstilladelse for sorte, som kommer nordfra i Afrika. Jeg tror, det koster noget med 40 kroner og sådan noget, eller 400 kroner eller sådan noget. For at få en arbejdstilladelse. Den er nemt givet, uanset om de har uddannelse eller ej, eller de laver fattigdom og sygdomme med ned. Til gengæld kan du ikke, som veluddannet, og så måske, hvis du sælger din bolig, eller hvad ved jeg, hvis du kommer med penge på lommen, kan du ikke i dag få arbejdstilladelse hernede. Og det giver, den situation giver, men det er jo nok, det er måske meget naturligt, at først lidt for meget til den ene side, lidt for meget til den anden, og på et eller andet tidspunkt kan man håbe på, at den svinger ind på plads. Men, vi ser ud til at være i et butikscenter her. Meget flot, meget rent. Jamen, det er rigtigt. Det hedder Sandton City. Det siger lidt om ligesom intentionerne i det. Jeg tror, det er en 5 år gammel eller sådan noget. Og det er jo et butikscenter, som jo er meget amerikansk at se på. Men der er alt.
der er alt der. Moderne og alt i butikkerne, og selvfølgelig er der den sikkerhed, der skal være. Der er sikkerhedsvagter alle vegne i sådan et sted. Der kan man trygt og roligt gå og handle ind. Og det er nok det, der er symptomatisk. Og der er mange af de centre rundt omkring, og det gælder ikke kun omkring Johannesburg. Det gælder i hele Sydafrika. De har jo selvfølgelig den sidste dag, vi var der, fik vi en stor oplevelse. Fordi man har gerne ville beholde og kunne videregive information om, hvordan stammerne var, og hvordan de etniske grupper egentlig er. Der er jo Zuluerne og Khoisaerne og hvad de hedder, alle de forskellige. Så lige udenfor for Johannesburg har man bygget, hvad vi egentlig har, ligesom vi har i Danmark her, vi har lejreforsøgscenter. Så har de bygget et lille område, der hedder Lesedi, og hvor man kan gå ud og bruge et par timer på at få en stor oplevelse og se de forskellige landsbyer, hvordan de er bygget op. Og så slutter man i øvrigt af med et overdådigt måltid, hvor man kan få lov at smage alle de eksotiske dyrearter, man krokodille og impalaer og hvad de hedder alle sammen. Og det skal man selvfølgelig smage. Og det smager fantastisk godt. Det er en meget stor oplevelse. Men det vil sige, at den folkloreoplevelse i forhold til slut, det er egentlig en vældig god afrunding på tre ugers tur rundt i et... Ja, det var det. For mig også et meget spændende land i øvrigt. Ja, det var det.